Her skal vi høre om de to spanske ord, muy og mucho. Muy og mucho kan begge to betyde meget på dansk, som her for eksempel. Roberto er meget berømt, bliver på spansk til Roberto es muy famoso. Og vi har ikke meget tid, bliver til No tenemos mucho tiempo. Det er nemt at blive forvirret, når både muy og mucho betyder meget på dansk. Så hvordan vælger man det rigtige ord? Den letteste måde at huske forskellen er at sammenligne med engelsk, hvor det danske ord meget også har forskellige oversættelser. På engelsk vil muy oversættes til very. Roberto er meget berømt. Roberto es muy famoso. Roberto is very famous. Og mucho vil typisk svare til much, eller a lot, eller a lot of. Vi har ikke meget tid. No tenemos mucho tiempo. We don't have much time. We don't have a lot of time. Det er en god regel at huske, at muy betyder very, og mucho betyder much, eller a lot of. Der er også nogle andre gode råd til at huske forskellen. Muy kan for eksempel aldrig stå alene. Muy står altid sammen med et andet ord, foran et andet ord. Du er meget stærk. Eres muy fuerte. Her står muy foran et adjektiv. I kommer meget sent. Venís muy tarde. Her står muy foran et adverbium. Muy kan man ikke bøje, men det kan man til gengæld med mucho. Når mucho står sammen med et andet ord, det vil sige foran et substantiv, så skal man bøje mucho ligesom et adjektiv i køn og tal. Du har ikke meget hår. No tienes mucho pelo. Mucho har samme køn og tal som pelo. Du spiser meget pasta. Comes mucha pasta. Mucha har samme køn og tal som pasta. I pluralis betyder muchos og muchas mange. For eksempel, du har mange veninder. Tienes muchas amigas. Men er man i tvivl i første omgang, om man skal bruge muy eller mucho, så husk på reglen med engelsk om, at muy svarer til very, og mucho betyder much eller a lot of.